Hej, jeg hedder Annie, og jeg er herinde i loungen, hvor man blandt andet kan spille pool, og man kan sidde og hygge her i Annies Corner. Der er bagland, og der er villa, hvor jeg har opsyn med børnene. Godt rigtig godt sagt. Jeg tror, jeg vil den her Yes, du hører dem sige angriber. Hej, mit navn er Lukas, og her hos mig, der kan I spille rollespil. Enten bordrollespil eller rollespil udenfor, eller måske endda lave våben herinde i mit værksted. Derudover så laver jeg også noget magic med magic kort. Hej, mit navn er Martin. Jeg elsker at være udenfor og lave aktive ting herude, såsom at bygge huler og lege. Når vejret er lidt dårligere, så rykker vi indenfor, og jeg kan rigtig godt lide at lave mad og spille nogle computerspil og brætspil. Så vi ses bare, når vi ses. Hej. Hej, jeg hedder Ole, og jeg er pædagog her i klubben, og jeg er det, man kalder all-round, så jeg kan findes her ved poolbordet. Og nogle gange, så kan man også finde mig her ved computerne, hvor jeg ligesom har overblikket i computer. Og så kan man også finde mig her i glasværkstedet. Vi har vores glasovn, hvor man kan lave sådan nogle glasting her. Men det er så den 1. november måned op til jul, til julegaver, at jeg er her i glasværkstedet. Ja, hej, jeg hedder Ina, og jeg er hernede i det kreative hjørne, hernede ved det blå bord, eller i det hele taget hernede ved de kulørte bord. Og her kan I finde mig hver dag, undtagen om torsdagen, hvor jeg er fri. Og hvis I har lyst til at få et symaskinekørekort, så er det også hernede, det foregår. Og ellers så laver vi alt muligt kreativt. Det kan være, at vi arbejder i ler, eller filter, eller maler, eller lige det, I kan have lyst til. Så kig ned til mig. Vi ses. Hej. Det var så de voksne, som I kan møde her i klubben. Og nu skal I så se, hvordan klubben ser ud. Så her får I en lille rundvisning, og den starter ved, at når man ankommer, så kommer man ind fra Viumgårdsvej og kommer ind til huset her. Og så når man går op langs huset her, så kommer man op til klubbens indgang. Det første rum, man kommer ind i, det er vores entré. Har ikke så meget plads. Vi har de her kassehuller til skoletasker. Der er lidt flere her længere frem i garderoben på højre side, hvor man kan sætte sin taske. Og så på den modsatte side er der knager, man kan hænge sin jakke på osv. Og så har vi en masse foto her, som er lavet af børnene, og der skifter vi udstillingen ud en gang imellem. Herover der har vi vores check-in-tavle, hvor man kan tjekke sig ind på Aula. Og indimellem så hænger vi glemmetøj op her lige inden for døren, så hvis I har noget I mangler, så kan det hænge her. Men det kan også stå på et bord længere inde i garderoben, eller i en kurv herinde i garderoben også. På infotavlen her kan man se, hvor vi voksne er i løbet af ugen, og hvilke aktiviteter der er i den pågældende uge. Man kan også se oppe i toppen her, hvor der står efter, hvad vi serverer til vores eftermiddagsmåltid. Når man kommer ind til venstre fra entréen, så har vi vores lounge. Herover har vi vores PlayStation-hjørne, vi har en PlayStation 5, så har vi et bord, hvor man kan sidde og spille lidt. Vi har lige fået renoveret vores poolbord, så det er lækkert og godt at spille på. Så herover i hjørnet har vi lavet et hyggehjørne, som vi kalder Annies Corner. I forbindelse med loungen, der har vi det, vi kalder villaen. Villaen er, ja, man kan kalde det vores puderum. Der er puder til at bygge huler, men man kan også boldre sig lidt mere vildt derinde. Hvis man gerne vil bruge rummet, så kan man booke det. Vi har et bookingsystem med en seddel, der hænger ned på køleskabet, men den vender vi tilbage til, når vi kommer ned til køleskabet. Går man ind ad døren her ved villaen, så kommer man ind i baglandet. Baglandet er sådan et multirum med spejle, hvor man kan danse. Vi har noget diskolys i loftet, man kan sætte til. Man kan mørklægge rummet med gardinerne. Men der er også et bordfodbold, og der er også et bordtennisbord. Og så har vi sådan en højttaler, man kan høre musik på. Og vi er lige ved at få ordnet, så vi kan få hængt en iPad op her, hvor man kan afspille musik fra. Og kommer man ind i loungen igen, så kommer man også ind til vores børnetoiletter. Drengetoilettet her, der har vi 3 toiletter herinde, og der er også et lille rum, hvor vi har vaskemaskinen inde.
Og hvis man går videre ud her i loungen igen og går til højre, så kommer man ind på pigetoilettet, som er spejlvendt af drengetoilettet, men har det samme 3 toiletter. Og der er også lidt opbevaring, vi har til vores rengøringsting derude. Går man til højre, når man kommer ind fra entréen, så kommer man ind i vores køkken. Her i køkkenet, der forbereder vi efter, som er vores eftermiddagsmåltid. Det kan være pizzaer, det kan være koldskål, det kan være andre lækre ting. Der er også altid rugbrød, man kan tage, hvis man er sulten. Vi har ofte også noget frugt liggende. Og børnene kan også være med til at servere, hvis de har lyst til det. Og så herover på køleskabet, der har vi den her seddel, hvor man kan booke vores bagland, vores chiller og vores villa. Chilleren, den vender vi lige tilbage til om lidt. Hvis vi så kigger herover på den modsatte side, så har vi vores billedvæg. Når jeres børn starter, så tager Ole billeder af dem, og de kommer op og hænge her, så vi voksne kan se, hvad alle børnene hedder. Det kan vi også se på Aula, men så har vi dem også her i nogle friske fotos her i klubben. Her til højre for alle billederne er der også indgang til vores kontor, som også er vores personalerum. Her ved siden af kontoret, der har vi det, vi kalder chilleren. Og chilleren, det er der, hvor man kan chille eller hygge sig og slappe af. Vi har lidt møbler derinde, vi har en whiteboard. Der er mange, der egentlig går ind og leger skole og hygger sig med det herinde. Og så har vi skilt et par jumbobøger ad og hængt op på væggen. Så det er chilleren. Herinde ved køkkenet, der har vi også børnetelefonen. Vi har en gammel en her, som faktisk virker, men vi har også sådan en almindelig trykknap-telefon, som børnene kan benytte, hvis de skal have fat i jer. I kan også få fat i jeres børn på det her telefonnummer, og det er børnene, som tager telefonen, og de er rigtig gode til at finde hinanden og hjælpe med at hente den, der så er telefon til. Her ved sofagruppen i køkkenet, der har vi 2 reoler og en lille en i midten, som er fyldt med tegneserier, Anders Sandblad. Men de 2 reoler, altså i hvert fald hylderne, de er fyldt med brætspil, hvor man bare kan tage sig et brætspil og spille sammen med sine venner eller en voksen. Og når man er færdig, så pakker man det sammen, så de næste, der vil spille, de også har et helt spil at bruge. Så har vi vores kreakonkurrence, som er på den her tavle. Der laver man eventuelt en tegning. Her skulle man lave dyr eller tegne. Og så afstemmer vi om fredagen, hvilken en der skal vinde, og den kommer så herover at hænge. Og så kan vinderen få et ekstra stykke kage og få lov til at vælge, hvad temaet skal være til næste uges tegnekonkurrence eller kreakonkurrence. Men vi har fået rigtig mange flotte tegninger, som vi har pyntet alle vores skabe med her i klubben, men dem ser I lige om lidt, når vi kommer videre. Her ved indgangen til computerrummet er vores liste, hvor man kan booke computerne. Til venstre nedad, der står alle computernavne, øverst der står tidspunkter. Og så skriver man navn og klasse i det felt med den computer, man vil booke. Alle børnene har 2 timer hver uge, og når de 2 timer er brugt, jamen så lukker deres konto ned, og så kan de ikke spille mere. Man kan selvfølgelig godt sidde og kigge på sine venner, spille computer. Vores computer de bliver serviceret udefra, så de er opdateret og kører næsten upåklageligt. Vi har også valgt at bemande rummet, det vil sige, at der er en voksen herinde, som både kan hjælpe og samtidig også kan spille med ungerne en gang imellem. Og når man fortsætter videre, så kommer man ned til det, vi kalder værkstedsområdet. Det første værksted her ved det blå bord, det er det, vi kalder syværkstedet. Og det her, at Ina er, undtagen om torsdagen, der er hun fri. Men der er en masse modeller af ting, man kan sy. Og når jeres børn starter, så kan de komme ned til Ina og få et symaskinkørekort, så de kan bruge den del af værkstedet. Der er selvfølgelig mange andre ting, man kan lave på værkstedet, udover at sy. Og herover på den anden side, der kan I se skabene med alle tegningerne på fra tegnekonkurrencen. Herover ved det gule bord er det, vi kalder tegne-maleværkstedet. Her på væggen, der hænger billeder, som er malet af børnene. Indimellem så maler vi mor med hvid maling, og så kan man så male noget nyt på dem.
Det her gule bord bliver også brugt til at spille Magic-kort eller brætspil, hvis der ikke er plads andre steder i huset, og hvis der ikke er gang i noget i værkstedet. Ved det røde bord, der bliver ofte tegnet, og over i skabet til højre, der har vi flere tusser. Men fra sådan november måned og frem til jul, der vil hele den her afdeling med det gule og det røde bord, det er også glasværksted. Vi har vores glasovn her, som Ole også viste tidligere. Der kan man lave alle mulige flotte glasting. Vi har de her forme, hvor man kan forme de her glasmosaikker, som børnene laver til skåle og ting og sager. Der hænger også lidt herover nogle forskellige ting, som børnene har lavet. Da vores hus ikke er så stort, så har nogle af stederne flere funktioner. Og jeg har eksempelvis sammen med nogle børn lavet det her lille stop-motion filmværksted, hvor man kan lave nogle små stop-motion film. Der sidder et webcam herinde i kassen, sidder heroppe, og så har jeg en computer med et program, hvor man kan lave sine egne små stop-motion film, hvis man har lyst til det. Det sidste rum har vi herude, det er vores værksted, hvor Lukas han ofte er i gang. Der bliver tit lavet rollespilsting herude. Man kan lave masker, man kan lave våben, som vi bruger til vores rollespil, men nogle gange kan man også lave noget til sig selv. Man kan arbejde i læder og i latex, og Lukas bruger også det her rum til at spille bordrollespil. Det kan være Dungeons and Dragons og andre spil, som han er ret god til. Og går man ud af døren her i værkstedet, så kommer man udenfor i vores lille overdækkede terrasse. Her er nogle bænke, og vi har også lidt kæder hængende herover. Martin han hjælper en gang imellem nogen med at få smurt cyklen, hvis den trænger til det. Men herude, kan man også sætte sig ud med sin efter. Man kan også sætte sig ud og spille et brætspil. Det er selvfølgelig lidt sjovere om sommeren, hvor der er blade på træerne og solen skinner. Det grønne hus herover, det er vores depot. I den ene ende, der er rollespilsting, og i den anden ende, det er bare vores depot til klubben. Og så har vi vores bålhytte herover, den ser vi lige om lidt noget mere. Men så har vi en masse træ, så man kan bygge huler, og det bliver ofte brugt til rollespillet, hvor der bliver bygget huse og fængsler og deslige. Vi har 2 bålpladser. Vi har stålfadet her inde i bålhytten, og herover på den anden side af vores opbevaringskasser udenfor, der har vi sådan en cementring, eller hvad man nu kalder sådan en, som vi bruger udendørs. Vi laver ofte bålmad i sommerhalvåret, eller når det er vejr til det. Det kan være bålsuppe, det kan være snobrød eller andet, man kan lave på bål. Og går man så videre herop langs vores skur, så kommer man op til vores græsplæne. Ja, lige nu er der ikke så meget græsplæne, det bliver der lidt mere til sommer. Og nede for enden af den, nede ved bøgehækken, der har vi vores edderkoppegynge. Og hvis man lige går rundt her om huset, så er der lidt mere, hvor man har bygget huler til rollespil. Herinde i skuret, der opbevarer vi vores udendørs legetøjsting. Vi har nogle wakeboards, vi har 12 mooncards, vi har kængurustylter, shippetov, snobrødspinde og mange andre ting. Vi har også hængekøjer, som vi har 6 stykker. Man kan hænge op på de her stolper udenfor. Og videre ind i skuret, der har vi lidt mere opbevaring til rollespil. Det er også her, vi har vores brænde. Der er ikke så meget lige nu. Og når man går ud af skuret og går til højre, så kommer man op langs huset. Den her port, den er her ikke mere. Og mange af de her huler, der er bygget, de er også måske pillet ned og bygget et andet sted. Der bliver bygget flittigt op til, når der er rollespil. Her der har vi også en del af vores gamle Mooncar-bane. Den går også lidt længere ned, men her der er den stadigvæk lidt intakt, hvor man kan køre på Mooncar mellem de her nedgravede bildæk. Hernede for enden, der har vi noget, vi kalder skoven. Det er ikke så meget, men der bliver også bygget huler, og det bliver også brugt til rollespil. På den modsatte side af Mooncar-banen, så kan man gå ud af døren ved entréen, så kommer man ud til vores boldbane. Her har vi 2 mål. Vi har basketballkurve, og så har vi den her lille rampe til skateboard eller til løbehjul. Man kan benytte. Og herover bag bøgehækken, som vi så fra den anden side, da vi var nede ved bålhytten, der har vi som sagt vores edderkopgynge, som vi fik for et par år siden. Den er så her, så man kan benytte sammen med sine venner. Hvis man vil bruge boldbanen, det kan man også bare gøre, så kan man låne bolde, eller hvad man nu vil bruge, basketball, fodbold osv. Og det går man ind og spørger en voksen, og så lægger man noget pant, og så kan man gå ud og spille med sine venner.
Og med det så slutter vores lille rundtur her på klubben V2. Vi glæder os rigtig meget til at starte her til maj.